leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, pu, pu. Club, club, win, win, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, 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 indføre. Pæn, pæn, pæn,
pæn spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 til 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 op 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 button button ja ja indføre indføre pæn pæn spille spille videnskab videnskab se se takke takke til til op op varm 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 vis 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 velkommen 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 bror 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 kontroller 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 klasse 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 komme komme
komme, komme, undskyldning, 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 undskyldning. Tå varm varm vis velkommen. Velkommen. Du. Du. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tår. Tår. Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Åh. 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 Navn. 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 Ny. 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 Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen.
Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor.
Sted. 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 Forlad. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Sted. Sted. Forlad. Forlad. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. Kæmpe. Kæmpe.
kæmpe, placere, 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 glide, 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 ild, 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 stolt, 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 hest, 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 bibliotek, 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 mening, mening, enig, enig, voldsom, voldsom, kæmpe, kæmpe, placere, placere, glide, glide, ild, ild, stolt, stolt, hest, hest, bibliotek, bibliotek, forskel, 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 hvad som helst, hvad som helst, hvad som helst, hvad som helst, frivillig, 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 fantastiske, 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 række, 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 bygning, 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 stadig, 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 aktivitet, aktivitet,
Aktivitet. Aktivitet. Information. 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 Diagram. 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 Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej.
Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. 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 Sundhed. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur.
Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. Forretningsmand. Forretningsmand.
Forretningsmand. Jurist. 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 Præsident. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. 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 Kage. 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 Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. Vær.
Vær. Vær. Dyr. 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 Overskyet. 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 Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. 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 Blæsende. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Modig.
modig, dygtig, dygtig, heldig, heldig, tør, tør, snedækket, snedækket, solrig, solrig, rejse, rejse, hurtig, hurtig, snemand, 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 temperatur, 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 blive, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, kalender, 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 cyklus, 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 ærlig, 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 solskin, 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 held, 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 løber, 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 snemand, snemand, temperatur, temperatur, blive, blive, tro på, tro på, kalender, kalender, cyklus, cyklus, ærlig, ærlig, solskin, solskin, held, held, løber, løber,
Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. Grund. Grund.
grund. Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Ferie. Ferie. Ris. Ris. Invitere. Invitere. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Hen. Hen. Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. Mål.
Mål. Mål. Kirke. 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 Husk. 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 Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk.
mørk, stå på ski, stå på ski, glemme, glemme, dronning, dronning, leder, leder, grav, grav, kalkun, kalkun, en anden, en anden, majs, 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 honning, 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 lægge, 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 bygge, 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 brun, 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 klar, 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 net, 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 berømt, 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 venstre, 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 lige, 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 majs, majs, honning, honning, lægge, lægge, bygge, bygge, brun, brun, klar, klar, net, net, berømt, berømt, venstre, venstre, lige, lige,
kontor, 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 kontor. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Væk, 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 væk. Langt, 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 langt. I nærheden, i nærheden, i nærheden, i nærheden. Vol, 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 vol. Antyder, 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 antyder. Mens, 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 mens. Sinde, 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 sinde. Imponere, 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 imponere. Kontor, kontor. I løbet af, i løbet af. Væk, væk. Langt, langt. I nærheden, i nærheden. Vol, vol. Antyder, antyder. Mens, mens. Sinde, sinde. Imponere, imponere. Postkort, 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 postkort. Jernbane, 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 jernbane. At vise, at vise, at vise, at vise. Følge, følge, følge,
Følge. Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Historisk. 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 Venlig. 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 Låne. Låne.
Låne. Låne. Nå. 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 Elektronisk. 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 Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Historisk. Historisk. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning.
forretning. Lavermad. Drikke. Betale. Lave om. Hun. Svigte. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Plads. Stærk. Gul. Langsom. Fly. Udenlandsk. Marked. Rik. Bestille. Butik. Plads. Stærk. Gul. Langsom. Fly. Udenlandsk. Marked. Rik.
Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. Sikker. Sikker.
Sikker. Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. Barn.
barn, barn, tur, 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 siden, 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 billig, billig, gemme, gemme, kold, kold, i aften, i aften, himmel, himmel, penge, penge, synes, synes, barn, barn, tur, tur, siden, siden, ben, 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 sætte, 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 skubbe, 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 teleskop, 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 ned, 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 jorden, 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 blå, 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 flyde, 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 udenfor, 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 mærkelig, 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 ben, ben, sætte, sætte, skubbe,
Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Mærkelig. Mærkelig. Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord.
Særlig. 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 Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Særlig. Særlig. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. Feber. Feber.
Feber. Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. Henad.
Henad. Henad. Vigtig. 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 Uden. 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 Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Chauffør. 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 Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed.
Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Chauffør. Chauffør. Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Stof. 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 Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. Stof.
Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Stød. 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 Skab. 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 Flugt. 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 Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Øm. Øm. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab. Flugt. Flugt.